Lærmen, den optager. Han kører. Ja, han er en idiot. Okay. Kom nu, den filmer. Det var ikke så fint. Rasmus, ryk dig, du står i vejen! Vi skal lige fange det lastestudtryk. Men nu røg. Det var så afslutningen på denne episode af Mads på Wakeboard. Eller det var faktisk ikke afslutningen på denne episode af Mads på Wakeboard. Nu kommer det meget sejr. Nu kommer noget sejre, han prøver, tror jeg. Jeg fik det ikke! Jo, jeg er i gang med at filme.